Det var faktisk en ånd, der skubbede dig, som I så. Og ånden, det var en, der hed Hussein. Og han siger, at du har træffet hans familie. Det har jeg, jamen. Okay, ved du, hvor han er? Nej, han er her lige nu. Men jeg har set spøgelser. Han er der lige nu. Hvor?